Så lavede jeg endnu en videoanmeldelse af en Rudi & Harald-taske. Det var den, jeg også havde med, da jeg lavede indslaget om ting, jeg har i min taske. Det er den her blå sag. Lige nu har ingenting i den, og som I kan se, så slår den faktisk rigtig pænt. Den holder sin form rigtig godt. Jeg har haft den med på cyklen og i bilen og i cykelkurven, og den holder faktisk sin form, selvom man ikke har særlig meget i den. Den er også en ret kraftig og stiv læder. Den er faktisk indrettet meget ligesom den anden Rudi & Harald-taske, vi anmeldte. Den har det her store rum, der åbnes med lynlåsen her, og så 2 store rum nede i, der bliver separeret af endnu et stort lynlåsrum. Så har den her mobillomme, hvis I kan se det. Og så har den et lynlåsrum mere. Så der er rigtig god plads i den. Jeg har ikke haft det, men jeg har i hvert fald op endnu. Det er lidt flashy farve. Personligt havde jeg nok valgt sort, men det er fordi jeg godt kan lide sorte tasker. Men jeg synes ikke, at det her prægning i læder er ret flot. Den er lavet sådan meget eller en Mulberry-taske med en nøgle i den her kæde her, man kan ikke finde det ud. Og så en hængelås på. Jeg synes, den havde været flottere, hvis den ikke havde alt det her. Tingetang. Jeg kan bedre lide, den har lidt mere sådan stilrent udtryk uden noget. Sådan som den har om på den anden side her. Jeg mangler en crossbody-ram. Når man har mange ting i, så er det rart, man kan få det op over skulderen og gå med det. Så er den også lidt kort i de her, så når man har den over skulderen sådan her, så når man har jakke på, så glider den nemt ned for mig. Så jeg har egentlig gået med den sådan på albuen i stedet for. Igen kvalitetsmæssigt, sådan i læder, der virker den utrolig fin. Og som sagt, så holder den også bare formen rigtig godt, og det tror jeg, det er fordi kvaliteten på læder er god. På grund af de ting, der er her foran, så udseendemæssigt og igen med Rudi & Harald-logoet, som jeg har her. Så har jeg valgt den faktisk, den får 3,5, hvis jeg giver den 3,5. For jeg synes, at den mangler crossbody-ram, og det her, det trækker lidt ned.